en helt fantastisk onsdag aften heroppe ved MC Heden, som holder Show Me Your Bike Day. Der er fyldt af mennesker. Det hører jeg mere om senere. Men på lørdag, der er der MC-dag i København. Og det betyder, at 3 forhandlere og værksteder, Aagesen og FA Moto og Stevens MC holder åbent hus fra kl. 10 alle sammen. Og der er masser af morgenbrød og pølser, og jeg kunne forestille mig, at der også var fadøl og sodavand og kaffe. Og hos FA, der er der også et swap meet, hvor man, hvis man har et par enkelte små stumper, man gerne vil have solgt, så er der et bord, hvor man kan lægge dem på, og så sælger de dem for dig. Ellers så kan man finde alle mulige spændende stumper. Og så er der faktisk mulighed for at vinde et gavekort på 15.000 kroner ved bare at møde op alle 3 steder. Der er noget med et stempel eller et eller andet. Så hvis der er godt vejr lørdag, så op på kvarten og ud og kigge, hvad der sker.